Det er vigtigt for os. Vi har taget gulvtæpperne med hjemmefra, altså virkelig. Som chemiechefens datter, han må styre sin kvæl. Om dagen er han sorte pære, han måde sig frem. Men han hævner sig om aftenen, når han kommer hjem. Han samler på billeder, et fotografi af alle de mennesker, han ikke kan lide. Nålene glimter, han ser sig om. Han laver voodoo om natten, når månen er fuld. Natten går han stadig omkuld. And now